Ej, den er rundt nogle steder, men... Ja. Har du brugt den før? Ja. Ja, må det ikke. Nu stiller jeg mig i vejen for vinden her, så kan den ikke komme derhen. Se, nu kører det, det er fordi, der... Nu er der ingen vind. Skal vi se, om vi kan jonglere til hinanden? Ja. Er du klar? Nej. Egentlig ikke. Vi kan synes, den er svær at aflevere, fordi den rammer sådan lige skævt. Blød dig! Ej, der havde du okay. Det er ikke en aflevering! Den sender den bare videre. Ja, det tæller også. Okay nu. Kommer lort på.